året og årtiets første udsendelse fra DK Syd lægger ud med nytårshilsen fra DK Syd TV's formand, Knud A. Sveistrup, der fortæller lidt om visionerne for fremtiden. Godt nytår. Man skal tillade sig selv at drømme i både stort og småt. Det gør vi hos DK Syd med gode erfaringer. Der blev opnået en hel del gennem 2019. Vi fik konsolideret programvirksomheden med styrket journalistisk og teknisk kvalitet. Eksempelvis blev produceret tv med regionalt afsæt og landsdækkende vedkommenhed. Der blev udsendt i hele landet gennem vores samarbejde med tv-stationen DK4. Det er vi lidt stolte af. Generelt står vi godt rustet til fremtiden. Det skyldes en skarp og visionær redaktionel og forretningsmæssig strategi, der i det daglige eksekveres af engagerede medarbejdere, frivillige og en arbejdende, retningssættende bestyrelse. Tak til alle for en flot indsats gennem 2019. Gennem året er tilført flere ressourcer og mere viden i det daglige redaktionelle virke. Ved årsskiftet er der 4 ansatte med journalistisk, videnskabelig og medieteknisk baggrund. Hertil kommer en videnskabelig, historisk praktikant samt 2 studiepraktikanter fra Erhvervsakademi Syd i Sønderborg inden for digital grafik. Endvidere er nu tilknyttet mere end 20 proaktive frivillige fra det meste af Sønderjylland med en samlet bred kompetenceplatform, klar til at dygtiggøre sig endnu mere for at kunne producere godt sønderjysk tv. Som konsekvens af den positive udvikling har DK Syd behov for tilførsel af endnu mere talent med god almenviden. Fra starten af året indledes derfor en offensiv over for hele Sønderjylland for rekruttering af flere medietalenter, der som proaktive frivillige vil gennemgå relevant uddannelse samt prøve kræfter med digital journalistik og filmoptagelser og øvrigt er til unikke oplevelser. Se mere herom på vores hjemmeside. Således går DK Syd styrket ind i 2020. Med fornyet programtilladelse frem til udgangen af 2025 har vi nu 6 år til at opnå den ultimative drøm om et stærkt, regionalt, digitalt medie forankret i hele Sønderjylland og i grænselandet generelt. Den redaktionelle profil bliver skærpet med øget fokus på temaer inden for business, kultur og samfundsstof. Herunder bliver produceret indslag, der udover det regionale afsæt også har nationalt rationale med henblik på distribution via landsdækkende tv. 2020 bliver i anledning af genforeningsjubilæet året med mange aktiviteter i grænselandet. Således også hos DK Syd, hvor vi med opstart i januar sender en programserie med 20 afsnit gennem perioden frem til august måned. Serien har titlen Adskilt genforenet efterladt og produceres med økonomisk støtte fra Region Syddanmark, SE Vækstpulje, Sønderborg Kommune og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond. Tak for det. Gennem første halvår 2020 planlægges en videre produceret og sendt en ny programserie med titlen Bright Digital Future. Der omhandler den globale digitaliseringsbølges påvirkning i Sønderjylland. Vi ser på muligheder og konsekvenser i spændingsfeltet mennesker, forretning, teknologi og klima. I det hele taget vil vi i det nye år frembringe en række nye redaktionelle tiltag inden for blandt andet det erhvervspolitiske felt med afsæt i såvel den sønderjyske drøm som virkelighed. På den måde lever vi op til vores mission. Vi bringer den interessante fortælling fra den dansk-tyske grænseregion. Tak til vores seere, forretningsforbindelser samt øvrige interessenter og støtter for samspillet gennem året. Vi glæder os til fortsættelsen i et dynamisk 2020.
På vegne af hele Team DK Syd ønskes alle et rigtig godt nytår.